Daniel Bay, du er dansk landstræner, og du er også klubtræner i Odense Gymnastikforening. Hvordan er det gået for OGF i dag, Odense Gymnastikforening? Jeg synes faktisk, at det er gået rimelig fornuftigt i forhold til, hvad vi havde forventet. Det har været svært at skulle have dem til et top igen lige efter et EM, især for nogle af de store. Og de har også haft svært ved at finde den motivation, der skulle til for at lige præcis lave deres stævne. Især for nogle af dem, som er i eliterækkerne. Hvorimod at dem, der er på et lidt lavere niveau, det har faktisk haft en rigtig fornuftig konkurrence, hvor de egentlig har lavet de ting, som de nogenlunde skulle have lavet. Så du er en tilfreds træner? Jeg er en tilfreds træner. Ikke en vildt begejstret træner, men en tilfreds træner, ja. Det er jo alligevel vigtigt at tage med. Fordi at, Daniel, du er jo ikke bare OGF-træner, som jeg sagde tidligere, så er du jo også landstræner. Du har jo lavet nogle imponerende bedrifter som landstræner her på det sidste. Der var et VM i november. Kan du riste lidt op af, hvad der var af ting, du som landstræner stod for til VM? Altså, det var jo rigtig tilfredsstillende at være dansker i Birmingham. Til at starte med, så må jeg også indrømme, at jeg gjorde danskerne lidt pinligt berørte, fordi at jeg mente jo, at vi skulle have skrevet vores finalelister ind med det samme, og de andre nationer er ikke vant til at gøre det. Så der var jo lidt diskussion om, hvorvidt at danskerne mente, at de skulle gå i finalerne, men det endte jo så med, at den første guldmedalje, der overhovedet blev delt ud til det her VM, det var til en dansker. Så det var jo ganske storartet. Og det var ikke bare én medalje, Danmark hævde hjem der. Du er jo faktisk også træner for en knæk, der gjorde hvad? Jeg gætter på, at du snakker om en Adam Mathisen, som laver en bronzemedalje. Og så skal vi heller ikke glemme, at Anders Vest faktisk laver en rigtig fin sølvmedalje til første internationale konkurrence. Det er jo fantastisk godt resultat også. Og så far, jeg forglemmer, at vi også lige havde en lille pige i en finale. Det er jo helt fantastisk resultat. Hvor længe har du været landstræner? Bare i forhold til VM, der er det jo fantastisk. Men hvor længe har du egentlig været på sådan som træner for landshold? Jamen, jeg har været landstræner siden 2009 for juniorer, som assisterende træner. Det, i forhold til 2011, så er det faktisk kun 2 år, at vi er nået så langt med det danske landshold. Det er imponerende. Rigtig flot arbejde. Nu har du lige kommet hjem fra Rusland også med en stak, som du snakkede om der. Hvordan er det egentlig forløbet i Rusland? Altså, jeg vil sige, der måtte jeg jo lige hoppe og juble lidt en gang imellem, fordi at det var nok en af de bedste præstationer af danskere til dato. Ikke fordi, at de lavede nogle ting, som vi ikke har lavet før, men fordi de alle sammen gjorde det på samme tid. Vi får blandt andet en bronzemedalje til seniorerne i hold, og det er noget, vi har gjort før. Men til samme stævne laver vi rent faktisk også en sølvmedalje for juniorer, drengene. Og det er jo egentlig også en præstation, vi har lavet før, men ikke begge dele til samme stævne. Så man kan sige, at den samlede gruppe er jo fantastisk. Og udover det, så var der lige den ekstra bonus om lørdagen, den sidste konkurrencedag, hvor vi fik en individuel bronzemedalje. Og det er ikke sket før. Så overordnet set var det jo kanonstævne. Så man kan sige, at dansk tumbling, det virkelig er på vej frem i det internationale også. Bare i hele verden, må man så også sige, med medaljer til VM og sådan noget. Der ser du gode chancer for seniormuligheder senere hen i de fantastiske juniorresultater, der er blevet. Der er ingen tvivl om, at der er potentiale for, at de kan blive nogle rigtig dygtige seniorspringere også senere hen. De gør det i hvert fald rigtig fornuftigt nu, og de nærmer sig også et niveau, som man godt kan være bekendt at tage med til en seniorkonkurrence. Men lad os nu se, om det kan finde ud af at holde sig ved ilden og sørge for at være skadesfri i længere tid. Det er jo det hele handler om nu her. Og så jeg ved, at du har en Adam også, som faktisk i dag, lidt uvant, ligger på en anden plads ind til finalerne i eliterækken i juniordrenge. Han har en dreng, Christoffer Søgaard fra Aarhus, foran sig, et stykke foran. Hvad er din taktik i forhold til det? Om vi kører nogen bestemt taktik, ved jeg ikke rigtigt. Vores fokus har jo været det her senior-DM, der kommer den 12. maj. Så vores fokus har ikke ligget på junior-DM, fordi han kan ikke. Det vil være urealistisk, at han først skal top til et EM, så lige bagefter til et junior-DM og igen til et senior-DM. Så det har vi taget lidt stille og roligt og eksperimenteret med nogle forskellige ting. Så vi har ikke nogen store forventninger til nu her, og skulle Christoffer gå hen og tage den, så er det jo ret velfortjent. Udmærket. Tusind tak for det, Daniel.